Jeg er egentlig ved at være lidt sulten. Nå. Ja. Jamen, jeg mener det sgu. Altså, hvor længe har vi siddet og ventet her nu? Sådan et par år eller noget. Hvad venter vi på? Manus. Hvad ellers? Sker der snart noget? Altså... Prøv lige vent. Altså... Prøv lige nu. Vi er ligesom på et budget her, ikke? Det betyder så... Intet sæt. Intet manus. Ingenting at spise. Vores kære instruktør, han har også fået sådan en ny producer. Så det kan være, at vi skal lave sådan noget shitstarter-halløj. Men du kickstarter? Men han kickstarter? Ja. Hvis det så ikke virker, kan vi så skride? Nej, nu bliver vi altså lige her og venter på, at der sker noget. Komprende? Nej, altså... Jamen, hvis vi nu går langsomt frem og tager det billige først. Det billige først? Altså, det her, det er ikke engang billigt. Altså, vi skulle sidde på en strand, og så sidder vi i en eller anden latterlig lorte lagerhal. Nu bliver vi her og venter på, at der sker noget, bliver der sagt. Forster har sgu ret. Det her, det virker ikke. Det er fint. Bliv ved. Jamen, vi kan sgu da ikke køre det hele her på gefyl, mand. Hvad fanden er det her? Hvor fanden er vi? Ja, det er pissefedt. Bare kør. Vi prøver ligesom at leve os ind i nogle roller her, ikke? Roller? Vi tager den lige igen fra toppen. Jamen... Værsgo. Jeg kan ikke arbejde sådan her. Alright, Frosty. Kan vi rykke videre snart? Hold kæft, Mike. Jeg tænker. Vi har nogle problemer. Vi har faktisk flere problemer. Jeg sagde, hold kæft, Mike. Jesper, Gå væk, Anders. det er bare fordi... Hvad? Louise er på vej. Louise! Min bedste veninde i hele verden. Hvad så? Vi har problemer med fundingen, Jesper. Ja. Vi har minus 78 kroner på kassebeholdning, Jesper, og det er, hvis vi ser bort fra. Ja, det skal nok gå. Vi skal bare lige... Du skulle tale med Christian, Jesper, om lydudstyr, og så skulle du sørge for et hus ved stranden, så vi kunne filme scenerne der. Du har ikke sørget for noget, og nu skal vi filme det hele på green screen. Du sidder bare der som sådan en præciøs Jesper. Ved du, hvor mange episoder der er i den her film? 4 eksplosioner, Jesper. Hvordan vil du have, at vi skal lave 4 eksplosioner på green screen? Vi kan altså ikke lave eksplosioner herinde. Nej, men hvis... Så det skal vi udenfor at lave. Det koster også en masse penge. Hvor vil du få dem fra? Jamen, det ordnede Mikkel Winter altså sidste gang, så det ved jeg. Altså, det er sgu da også dig. Du er den nye Mikkel Winter. Det er dig, der skal gøre det her. Jesper, vi har virkelig brug for nogle penge på bundjen. Prøv at se, hvad vi filmer med. En iPhone. En iPhone, Jesper. Du siger noget. Så lav nu bare en ordentlig video, Jesper, hvis du vil lave en ordentlig film. Din idiot. Hvis bare du havde et overskæg. Ja, kald det bare. Ikke noget. Det er helt fint. Det gør vi bare. Altså, jeg synes, det er en super god idé, det der med, hvis vi bare kører den. Altså, lave den fin ordentligt. Og det er ikke en dårlig idé overhovedet. Det... Yes. En iPhone, Jesper. Hej, mit navn er Bjarke. Og jeg hedder Johan. Vi spiller Chal før Kenneth i Ske din vilje, Abracadabra og nu Hvide kaniner. Vi er så tæt på at komme helt i mål, men vi har brug for din hjælp for at komme hele vejen. Traditionen tro så er ty kulissen, og vi vil naturligvis gøre vores bedste. Men helt ærligt, vi kunne virkelig godt tænke os at tjene nogle penge på den her film, ikke også? Så hvis der er sådan, I har nogle penge, noget guld, noget bitcoin, noget... Hvis I har nogle Bjarke, penge... du kommer altså ikke til at tjene på det her. Vi har til gengæld brug for penge til rekvisitter, kameraudstyr, til locations, til make-up. Og snacks. Og forplejning. Så lige nu har du muligheden for at blive en del af et filmprojekt. Det kan du gøre ved at gå ind på boomerang.dk, eller du kan følge linket her under videoen. Beløbet er underordnet, men der er masser af fordele ved at støtte. Der er blandt andet nøgleringe eller tak i rulleteksterne og medvirkning i filmen. Du kan sågar få vores bil. Filmen Hvide kaniner er afslutning på et projekt, som vi startede i 2013. Vær nu venlig at sende os nogle penge, fordi jeg har job ved siden af, og jeg har ikke sovet i en årrække, fordi vi altid skal filme det her om natten. Så lad os nu få det overstået. Men eventyret stopper ikke her, fordi når vi er færdige med at lave den her film, så giver vi hele overskuddet til en fond, som vi kalder Thy Filmfond. Og den fond, den skal sørge for at engagere flere unge mennesker i at lave flere film og fortællinger fra Thy til folk. Lige prøve at lave en god film ud af det. Hold din kæft, Anders.